Jeg går til valg på et rigere Danmark, og det lyder jo meget godt. Men hvordan bliver vi alle sammen rigere, sådan helt konkret? Jo, der er groft sagt to måder at blive rigere på. For det første skal flere af os i arbejde. Danmark har over 100.000 arbejdsløse, og hver gang man rykker en fra arbejdsløshedskøen over i et job, ja, så er det dobbelt godt, fordi vi sparer penge til understøttelse, og samtidig får vi altså skattekroner i kassen. Der skal altså skabes nye arbejdspladser, og det skal helst være private arbejdspladser, fordi private virksomheder er jo den type virksomheder, som sælger og eksporterer varer, som omvendt giver os penge i kassen. Det er derfor, at nogle af os taler så meget om, at de private virksomheder skal have bedre forhold. De skal have færre regler, mindre bøvl og bureaukrati, og helst også betale en skat, der ikke er højere end konkurrenternes i udlandet. Bliver forholdene bedre, vil virksomhederne ansætte flere. Den anden måde at gøre os alle sammen rigere på, det er, at vi alle arbejder smartere og på en mere effektiv måde. På den måde bliver vi mere produktive. Vi får mere værdi ud af hver eneste arbejdstime. I Danmark er vi røget langt ned ad listen, når man ser på produktiviteten de sidste 20 år. I Sverige er de langt mere produktive for eksempel. Hvis vi gjorde ligesom svenskerne, ville vi faktisk alle sammen i 2030 tjene 1 månedsløn mere om året. Der er mange måder at forbedre produktiviteten på. Man kan få bedre maskiner, man kan have færre regler, mere konkurrence, mindre skat på indkomst i stedet for brug, osv. osv. Alle de her forslag, 100 styks faktisk, er faktisk allerede fremlagt af en gruppe eksperter, som Christiansborg bad at kigge på, hvordan man forbedrer produktiviteten. Hvis du kigger videre på min hjemmeside under Et rigere Danmark, vil du kunne se 10 af de, efter min mening, bedste forslag, som jeg meget, meget gerne vil gøre til mine. Og husk så, det er jo fint, at alle politikere gerne vil være gavmilde og dele gaver ud til alle, især når det er valg. Men for at kunne dele mere ud, skal kagen helst være større først. Jeg håber, at du er enig.